Men mig og Flora, vi er i, så at sige, fuld flor. Jeg danner ham med Peter, men jeg overvejer det mig at skifte, fordi jeg tror ikke helt, jeg kan stole på ham. Så så jeg vælger Luke, fordi at jeg regner med, at han kan noget mere. Det har altid været svært for mig at finde en rigtig god ven herinde i Paradise. Kenneth var den ven. Jeg føler, at han er en for stor trussel over for de piger, jeg skal være sammen med. Men jeg skal i hvert fald være sammen med de fleste. Og altså, hvis Kenneth han havde tænkt sig at bare tage en af dem, så er det for meget. Så jeg sender Kenneth. Kortspiller! Rækkerstang! Mig og Daniel var Paradise parret. Jeg forstår det ikke. Ja, den her hemmelighed. Oh my god. Skal vi sige det? Ja, vi må bare ikke sige det til nogen af de andre. Men jeg tror, det er okay, hvis det er bare kameraet, der hører det. Jeg tror. Vi siger det. Vi er faktisk elskere. Altså, det er bare, kalder jeg det normalt. Men hun kan godt lide at kalde det elskere. Ja, vi er kærester hjemmefra. Men altså lesbiske. Ja. Må vi se? Ja, altså jeg parter med Luke lige nu. Vi bor på værelse sammen og sådan noget, men altså virkeligheden der er jo faktisk kærester med Louise stadigvæk, men jeg er jo her for at spille spillet, og derfor prøver jeg at holde Luke lidt for nar, og jeg synes faktisk det fungerer rigtig godt, og jeg gemmer mit hjerte væk og spiller med min hjerne. Så derfor der regner jeg med stadig og sådan narre Luke. Og jeg synes virkelig, det lykkes. Fordi jeg må jo ikke sige det der med Louise, at vi er kærester, fordi så ryger jeg ud, og jeg ved simpelthen ikke. Ej, det gør jeg ikke. Det siger jeg ikke. Så jeg spiller stadig på Luke. Jeg har det fint nok med at have været sammen med 3 mænd, fordi det er bare mig. Altså, det er Luke, Philip og Kenneth. Ja. Altså, jeg synes jo, at de var søde, så jeg tænkte bare, lad mig bare gøre det. Hvem var bedst? Ej, det gider jeg ikke svare på. Ej, det ved jeg ikke. Det ryger ikke vejene. Det var... Nej, det gider jeg ikke. Jeg synes bare, de var søde. Nej, det kan jeg ikke svare på. Altså, okay. Jeg kom bare ind og synes, det var nice. Er du nervøs for at være den nye pige? Jamen, jeg er sygt nervøs for at være den nye pige. Altså, det er jo klart, fordi alle de andre kender hinanden så godt, og jeg kommer ind som ny. Så, men jeg prøver bare at få nogle gode venskaber. Sådan, så. Går du efter guldet? Ja, jeg skal klart score pengene. Det er det, jeg kommer ind for, ikke? Jeg spiller ikke med hjertet, jeg spiller med hjernen. Ikke? Jeg skal bare score pengene. 100 på mig og Rasmus er super god partner. Altså, jeg stoler helt vildt meget på Rasmus, og jeg ved, at han også stoler på mig, så jeg ved, at vi kan nå virkelig langt sammen, mig og Rasmus. Det ved jeg bare. Paradise Dina. Ej, stop, seriøst. Paradise Dina. Altså, så vil jeg jo hellere vælge på cykel, end jeg vil vinde 500.000. Altså, nej, det kan jeg slet ikke tage seriøst.